Ej, den tør jeg sgu ikke tage. Åh, oh, shit. Ej. Ej. Jamen, du kan se, hvor god jeg er til at spille dogfight, Jonas. Du får jo tilskabt mig det her dogfight næsten hele tiden, jo ikke? Ej, tror du ikke? Tror du ikke, jeg kan finde ud af at blive rigtig fjulet? Ej, det... Jeg tror, jeg kommer ikke, Christian, du. Det kan ikke være så meget svært end det her. Ej, jeg mener nok, der er en forskel, må man sige. Tror du det? Fjulet er. Ej, men ved du hvad, jeg synes, vi skal tage ud og prøve det så. Kom så, Jonas. Så går vi ud og bliver flyvleder. Ja, skal vi sætte nogle bedre, tror jeg. Jeg tror, vi skulle til Kastrup Lufthavn. Der har jeg en god ven, som er flyvleder. Så skal vi nok vise det, at jeg godt kan være flyvleder. Tror du ikke er bedre til Tune, når det er mindre? Der er ikke mange fly. Nej, vi starter med det store. Goddag, Christian. Goddag. Dag, Jonas. Velkommen. Tak. Så det var dig, der godt kunne tænke sig at, ja, det er mig, at være flyveleder. Tror du ikke, jeg kan blive flyveleder? Jeg er lige sammen med Jonas. Jonas tror ikke på, at jeg kan blive flyveleder, men det mener jeg sagtens, jeg kan. Lad os prøve. Ja, det er jo det. Jeg har jo spillet en del flyvespil og sådan noget. Okay. Så det har jeg stor erfaring med. Flyveleders opgave er jo at sørge for, at flyene ikke støder sammen. At komme til uddannelse som flyveleder, jamen der skal man igennem nogle optagelsesprøver først. Og så, hvis man består de optagelsesprøver, så starter man sin uddannelse, og det varer 3 år. Jamen der starter meget med noget teori, hvor man skal lære lidt om, hvordan flyveledelse fungerer. Hvad reglerne er for at undgå, at flyene støder sammen. Okay. Og der er også lidt andre interessante ting, som meteorologi, altså hvordan bliver vejret, fordi vejret er afgørende for, om en flyvning den bliver behagelig eller ej. Men det er så den teoretiske del. Jamen, jeg er meget tændt på at gå i gang med den her uddannelse. Er der noget med, at man bruger en simulator undervejs, eller hvordan? Ja, en stor del af flyvelederuddannelsen er jo simulatoruddannelser. Så jeg synes, at vi skal gå over på simulatoren, og så kan du prøve selv at være flyveleder. Ja, nu er vi kommet op i tårnsimulatoren, Christian. Hvis du sætter dig der, ja, så er du flyvelederen. Yes. Og jeg sætter mig så herover. Så hvis du nu starter med at tage mikrofonen. Yes. Og så skal den sorte flyver, der står dernede, der hedder Navier. Ja. Han skal have lov til at starte. Så siger du bare, Navier cleared for takeoff. Kan jeg trykke på noget her? Ja, så trykker på knappen. Ja. Navier klar for takeoff. Så kører han. Så se, der kommer et par fly på vej ind til landing. Ja. Og der er jo en lige om lidt, der skal have lov til at lande, men det kan han jo ikke, så længe der er en anden på banen. Så kører Navier. Så fik vi ham afsted. Ja. Og nu kommer den første derude, som er på vej ind til landing her. Han hedder Lufthansa. Ja. Så lige så snart du kan se, at han er lettet derude, så tager du mikrofonen, og så siger du Lufthansa cleared to land. Lufthansa cleared to land. Roger, cleared to land. Lander. Ja. Og nu kører han så ind på banen. Skal vi egentlig have ham på banen, ja. Og der styrer på ham. Og så er den næste er allerede på vej ind til landing derude. Men det kommer ikke til at gå godt, det her, Christian, kan jeg se. Det gør det ikke? Nej. Fordi der er en flyver på vej ind til landing der nu. Kan du se det her? Det går galt. Hvad gør vi så? Ja, nu støder de sammen. Det går ikke godt, det her. Jeg er lidt stumpet, tror jeg. Hov, der er noget galt der. Der er en teg, der brænder. Hvad gør vi? Så skal vi have alarmeret brand og redning. Det gør du ved at trykke på alarmknappen der. Den øverste. Her. Ja, det er den her. Den øverste. Den øverste, ja. Og så skulle brandbilerne gerne køre ud. Det håber vi så meget, så vi kan nå at redde ham. Ja. Der er noget helt galt med hans motor der. Jamen, jeg tror, vi skal være glade for, at det er en simulator, det her. Det er ikke en real life. Og nu kan du se, nu kommer brandbilen kørende dernede. Ja. Nå, håber han når det.
ifølge reglerne, så skal han være fremme inden for 3 minutter. Og Jonas, nu kommer der en brandbil kørende lige i ryggen på dig. Det ser jo ikke godt ud, det her. Ja. Så skal vi puste. Er du klar? Ja. 1, 2, 3. Så. Ej, hvor er vi gode til at puste. Nu er vi kommet op i det rigtige tårn. Og det er jo heroppe, hvor det er rigtige flyvemaskiner, der flyver. Okay. Og her sidder også flyvelederne og holder øje med, at tingene er, som de skal være. Hvad så, kan jeg så ikke få lov til at prøve den heroppe? Nej, Christian, den tror jeg ikke går heroppe i tårnet. Det er jo rigtige flyvemaskiner. Men du kan få lov til at snakke med Finn, som har sin daglige gang heroppe. Dag, Christian. Velkommen. Goddag. Her på toppen. Du hedder Finn? Det gør jeg, ja. Flyveleder okay. Her i Kastrup Tårn. Okay. Kan du fortælle mig lidt om, hvad der sker heroppe? Det kan du tro. Altså heroppe, som du kan se, så har vi ansvaret for alle de starter og landinger, som kommer her til Kastrup. Ja. Og vi har cirka 800 i døgnet i øjeblikket. Og det varetager vi herfra, den her skønne udsigt. Og det skal selvfølgelig være sikkert, det er det vigtigste. Så skal det være effektivt. Og så yder vi selvfølgelig også noget alarmeringstjeneste, hvis nogle af flyverne skulle få problemer. Så okay. Det er sådan de primære ting, vi tager sig af her. Som du kan se, Christian, så sidder der 3 flyveledere og arbejder i øjeblikket. Og den ene flyveleder tager sig af landingerne, og den anden flyveleder tager sig af starterne. Og så har vi en tredje flyveleder, som tager sig af alt det, der foregår udenfor. Det kan være baner, der skal krydses af biler og alt, hvad der er andet. Så de flyveledere, der har med selve starten og landingen, de kan koncentrere sig om de baner, de har ansvaret for. Det er vores hovedbaner, de to her, og der lander og starter vi henholdsvis på den ene og den anden, og det giver rigtig stor effektivitet. Men I må jo lukke de 2 baner, hvis I bruger tværbanen der, eller hvordan? Ja, så lukker vi de baner, så kører al trafikken til den bane, der er. Ja, det er klart. Så i den sidste ende er det selvfølgelig samarbejde mellem kontroltårn og piloterne, men det er os, der ligesom er initiativtager, da det er os, der driver lufthavnen her. Jamen Finn, du skal have tak, fordi at, jeg lige måtte interviewe dig her, og det har været spændende at se det nye tårn her. Det er en stor og flot udsigt. Jeg synes, det var fedt at sidde i simulatoren. Jeg må nok erkende, at det er nok et lidt stort ansvar for mig. Nej, jeg tror ikke, jeg kan være flyveleder. Jeg har til gengæld en idé om, at jeg skal være jægerpilot i stedet for. Hvorfor er det nu åndssvagt? Altså, jeg har jo set meget popcorn og noget, ikke? Så nu skal jeg ud og lege Tom Cruise. Tom Cruise?